Så for søren der, folkens, så er vi sgu i gang. Jeg har fået lavet lidt siden sidst, folk. I kan nemlig se lige her foran os, der har jeg fået lavet et hus. Jeg har faktisk begyndt på at bygge vores base, men det begynder faktisk lige noget. Men ej, vi skal lige smække noget armor på. Lidt fjol. Jeg har lavet noget bronze armor her, fordi meget af mit andet armor, det går søst i stykker hele tiden, mit armor, når jeg kæmper mod alle mulige dumme mobs osv. Men jeg synes, vi skal nogle music and sounds lidt op. Sådan der, okay, nu kan vi høre noget igen. Men vi har selvfølgelig stadig vores lille sugarcane farm herovre. Vi skal have lavet noget meget bedre på et tidspunkt. Jeg er lidt træt af at gå og høste sådan nogle små, jeg kan sige, sådan en lille dårlig farm her. Jeg vil rigtig gerne have en god farm. Men nemlig fordi vi skal bruge masse papir og sugarcane til noget af alle de her tools her, vi laver, så vi kan få modifiers på. Men I kan se her, jeg har fået revet, jeg kan sige, vores store smelteri ned. Jeg har det stadig over i kisten. Så skal vi finde... Ja, lige der har jeg stadig vores smelteri der, hvor vi havde alle de der overstager. Så det skal jeg sætte op på et tidspunkt igen. Men det jeg har gjort, det er, at jeg brugte sådan en chisel her. Og jeg kan lige prøve at vise den. Så vi tager, lad os se, hvad er et godt eksempel. Vi tager sådan noget netherrack her. Det er blandt det, jeg har brugt, lavet guld. I ser normalt netherrack ser sådan her ud. Men med en chisel har jeg fået det til at se sådan her ud. Så jeg kan lige prøve at gå herud. Så kan vi lave en chisel, og så kan vi lave det for eksempel blot. Så kan vi lave netherrack til blot. Man kan lave det... Så vi kan også lave det sådan rødt nede her, så man kan sådan lave normale blocks om til alle mulige andre farver. I kan også se her, hvis jeg kan finde nogle andre blocks. Så cobblestone her, cobblestone, og så viser jeg lige en gang til. Så kan vi simpelthen lave et stykke cobblestone om til at se sådan her ud. Så man kan sådan customize blocks rimelig lidt, og det er bare et stykke jern og en pin, og så kan man få sådan nogle cool ting her. Så det jeg har gjort, det er at lave noget netherrack om til at se lidt mere sådan rødligt ud. Det ser sådan helt lilla ud på en eller anden måde. Jeg synes det er fedt. Så vi lavede en form for netherrack guld, og så bare lavet noget polished stone her, som jeg har lavet over i... Vi skal lige komme derover. I den her grid power her, der har lavet noget... Nej, vent, det er ikke den. Det er den engang. Det er det bare, når man laver, hvad er det nu? Fire stonebrick sammen, så får man sådan noget af det her polished stone her. Og så sidder jeg nok og tænker, hvad er det dog for nogle mærkelige stolper her? Det er faktisk obsidian, fordi jeg kan prøve at se her med min pickaxe, hvor lang tid det tager. Og mine sådan enkelt stykke af dem her, der tager det lidt sådan der, haps. Hvis den lige gider komme. Nu skal jeg, ej, nu kommer der en lille smule bloklæg hen, men det går nok. Så jeg kan se, jeg har det her stykke obsidian her. Og det kan jeg lave om til alt muligt andet. Men lad os bare have det sådan der, som det er. Så vil der også nogle form for pæle herude i siden. Så det er jo egentlig cool nok. Men ja, i sidste video, der arbejder vi lidt på den her ring her, vi har herinde. Og det er sådan, at vi mangler ikke særlig mange ting for at kunne lave den om til en angel ring her. Vi har en ghast inde i den her lasso her. Det var seriøst svært. I fatter ikke, hvor lang tid jeg brugte på at fange en ghast. Fordi man skulle både skade ghasten ned og for at kunne fange den. Og jeg tror det første var nummer 4 ghast, vi så ned i nether, som vi lykkedes at fange. Og det kan I selvfølgelig se i sidste video, hvis I ikke allerede har gjort det. Men ja, folkens, det er jo en ny episode, og vi skal i gang igen med pranksene. Det er jo sådan, at vi beder jo med Spyplan om at komme med den sidste ting i sidste video. Og han er ikke været tilbage endnu, så jeg tror, vi må vente med at gøre noget ved ham. Vi kan ikke give ham den her gave endnu. Og hvis jeg tjekker herinde på kortet her, så kan jeg se Dudix over i hans quarry, et eller andet ligner det. Og hvis jeg kigger herover, han går nok og arbejder lidt på den. Deme, han er herover, han er ikke online. MC Kid Pro, han bor vist en af meteorerne. Jeg ved ikke, hvilken en. Der er også en meteor herop og en her tæt på spawn. Det er sikkert den tæt på spawn, så han er ikke gået så langt. Men jeg tænker, at vi skal prøve at prank nogen, vi ikke har pranket endnu. Og vi har pranket ved trierne, vi har pranket, vi har pranket med Spyplant. Med de der ting, eller i hvert fald gjort ting med ham. Vi har også pranket med det der uran der. Dudix har vi godt nok ikke pranket, men han sidder online, og jeg har også sådan, okay, good comments med Dudix der, vi har lavet jo en prank sammen på DME, så han har været slået noget. Men Skipro er ikke helt sikker på, hvor han bor, så det ligger lidt op til, at vi måske skal prøve at kigge lidt på Kompien her på serveren her. Og så hvis jeg lige smækker det her ind i kisten her, okay. Så jeg tænker, vi skal prøve at drille Kompien med nogle af de player traps her. Og jeg kan lige se her, hvis vi søger player trap. Så kan vi se, der er dem her, Dark Utilities. Men hvad er det for nogle flame trap? Jeg tror, vi skal søge på trap. Hvad er der for nogle... Kan vi lave nogle flere traps? Hvad med den der... Mime trap? Okay, der skal vi bruge netherstone. Puh, her. Ja. Og den er måske lidt dyr, så. Det er en flame trap. Den har vi set. Tiger trap door. Tiger wood planks. Okay. Er der noget, vi måske kan lave? Poison trap. Oh, damn. Okay, den er cool nok. Skal vi ikke lave en poison trap? Vil der så skulle bare have to chisel stone, eller hvad? Eller kan vi ikke bare bruge normal sten og så et spider eye? Lad os prøve. Har vi et spider eye lige her? Det ser ikke sådan ud. Lad os kigge. Spider eye. Der var et spider eye.
og så tage noget cobblestone her. Så se, vi går ind i den her over. Vent, den er vi allerede ved at bruge. Så går vi ind i den her over, sådan der. Og spider eye. Nej, okay, det skal være chisel stone. Ved du, så gør vi sådan her. Og så lægger vi to stykker sten ind. Og så chisel stone. Hvad, kan vi bare lave det til dem her? Jeg håber ikke, at det var en eller anden bestemt slags. Nu lavede vi bare nogle tilfældige. Og sådan der. Nej, okay. Det skulle simpelthen være nogle bestemte. Så lad os se, det er dem, der hedder... white bricks, white bricks. Okay, okay. Ved du, så tager vi lige dem ud igen. Sådan der, og så prøver vi en. Vi skal se, om vi kan prøve at lave den her white bricks. Okay, lad os se, hvad er det for nogle af dem her? Der er også nogle, selvfølgelig nogle forskellige, men nu prøver vi bare at lave dem her. Der! White bricks, de her to her. Sådan der, perfekt. Og lad os se, de her to til sammen. Det burde blive en poison trap. Hvad er det, den ikke er fan af? Chisel stone. Okay. Det kan være, vi skal prøve at lave det i et normalt crafting table. Ah, det skulle simpelthen bare være noget helt normalt stone. Sådan der, poison trap. Okay, lad os se, hvad der ellers er traps, vi kan lave. Der er noget slowness trap, har vi sådan en? Det har vi ikke. Lad os se, det med soul sand. Soul sand, vi skal lave mange af dem. Så bliver man bare totalt slowed. Soul sand. Det har vi et eller andet sted, bare vent, hvad man skal se. Ja. Der, okay, og så skal vi simpelthen bare have noget mere stone. Og vores uld, eller vores rev her, den sidder om på ovnen. Det skulle noget med, at den kunne få ovnen til at være hurtigere. Men jeg synes ikke, det er, fordi den er så hurtig igen. Vores lille fine ovn her. Vi kan lige putte lidt flere kul ind i den. Sådan der. Okay, lad os se, vi kan lave nogle flere traps. Vi skal nok lige have et stykke stone mere. Sådan der. Så kan vi lave to af de her slowness nogen. Sådan der. Okay. Så vi har alligevel godt med traps. Vi lavede lidt flere traps ud af dem. Det er mere gav os ved at prank os. Så nu tænker jeg, at vi kan prøve at tage over til Comkeen her. Og vi kan lige hurtigt sove, så vi kan, lige få lavet det til dag. For vi skulle helst ikke komme ud i, at der kommer nogle mobs og alt muligt, der går og angriber os. Det har vi helst ikke lyst til. Vi starter med at gå over til, lad os se, Spyplan. Det er nok ham, der er tættest på sådan her. Og I kan se her, at Spyplan har som sagt den her lille cursed lasso prank her, som han stadig ikke lige har været inde og reagere på. Men det der, I kan eventuelt lige hoppe ind på hans kanal og lige prikke lidt til ham, men nu skal det handle om Comkeen og ikke Mr. Spyplan. Og lige mens vi løber til Comkeen, så tager vi lige videoen Trainer Subscriber, som kommer op på skærmen lige her. Og i dag, der er det Victor Madsen, som er videoen Trainer Subscriber. Og hvis I kunne tænke jer at komme op på skærmen og få et shoutout, ligesom om, så skal I simpelthen bare lige hoppe ned og trykke subscribe lige ned her under videoen. Og smid lige også lidt like på videoen, nu når I er i gang. Det kunne i hvert fald være mega fedt. Men lad os se, Comkeen, han er du forladet lidt siden sidst, jeg har været herovre og kigge. Jeg skal lige teleportere herover. Ja, så Comkeen. Der er en lille farm op at køre og sådan noget. Nå. Ikke et dårligt fattigt for nogle fine træer. De er faktisk ret seje, de her lyserøde træer her. Okay, dem har han simpelthen lavet en hel farm med. Okay, det er nice nok. Nå, det er godt, at vi ikke laver en alt for slem prank på Comkeen her. For det vil være lidt synd for ham, hvis nu når han ikke er så langt hen på søvn, at vi går lidt til den. Men noget, der kunne være sjovt, det er måske at gemme en trap herude. Lad os se, vi kan putte en poison trap her i hans farm. Lad os se, vi kan gemme den herinde mellem de der træer der. Så når han går ind, og så eventuelt går til højre herude, så vil han risikere at gå ind i den her trap der. Så det er den første trap, vi lægger. Men vi skal prøve at skjule den lidt. Men jeg tænker, jeg kunne høre en zombie der. Er der en zombie her et eller andet sted? Hvad er det egentlig for en trap, han har lavet her? Er der noget inden? Tør vi tjekke? Sådan der. Hvad er det? Ja, der står bare en zombie hernede og chiller. Hvad så, zombie? Kan vi lige give nogle slag? Sådan der. Okay, fik vi nogle skulls? Nope, det gør vi ikke. Nå. Men vi skal lige hurtigt op. Sådan der. Okay, og lad os se, vi fik også en cobblestone. Det dækker vi lige for. Okay. Der er selvfølgelig foran en dør her. Ja. Skal vi prøve at sætte en trap? Jeg skal teste nu. Kan man sætte trappen sådan ned under her? Så vi sætter en trap hernede. Og jeg går over her. Tager skade så. Nej. Men jeg skal træde direkte på den, eller hvad? Okay, det skal jeg. Nå. Træls. Ej, nu kommer vi til at lave noget, han skal stå gulv til cobblestone. Det går nok. Okay. Men vi sætter en flame trap her. Så når han går ind under døren, så går der simpelthen ild i ham. Det tænker jeg er rimelig grinerne. Men hvad har han dog fået lavet her? Okay, spændende. Han får da lavet lidt forskellige ting. Hvad har han items? Han har min hel masse. Diamanter og sådan noget. Jeg troede, han var længere bagud, fordi jeg har kun set sådan to videoer fra hans kanal, så jeg tænkte, han måske ikke får lavet så mange pranks og sådan noget herinde på serveren indtil videre. Men noget, vi kan gøre her, det er at sætte en damage trap lige her. Så hvis Tian logger ind på videoen her, eller logger ind på serveren, og tænker, nå, der er en trap, den går han ind, og den fjerner måske bare. Men så går han jo ned i hans mine for at tjekke, om der er flere, og bum, så lander han på en trap lige her. Det burde være rimelig godt. Sådan der, vi sætter nogle damage traps her, som man ligesom er tvunget til at gå henover. Lad os se, hvem er han kommer ned her.
Hvad med lige rundt om hjørnet hernede? Så når han går... Ej, der når han nok at se det. Hvor kunne vi ellers... Vi kunne prøve at gemme nogen hernede i hans mine. Det er ikke fordi, han har det største hus, hvor vi kan gemme de her traps i. Lad os se, vi kan gøre det. Vi kan sætte en trap der. Den kan han vel ikke undgå at komme udenom. Skal se, hvad har han mere hernede? Oj, nu skal vi lige flytte os lidt. Sådan, han kan selvfølgelig gå og fjerne de her traps her. Det er rigtigt nok. Men lad os håbe, at han ikke lige har en pickaxe på sig, eller når han bare kommer til at løbe igennem dem. Det kan være, ej, altså det mand, han var måske en lille smule smart ved at lokke os ind igennem sådan et bur ud af obsidian, eller sådan et hus ud af obsidian i jord, hvor vi skulle igennem uden items. Det var måske rimelig smart af ham. Men ved du, den idé, den har den mand, brugt, og så prøver vi at drille lidt videre her med den her. Men jeg tænker, at hans seng, han skal være rimelig langsom, når han går over i seng. Han skal være virkelig langsom. Så siger de her to her, så lad os sige, at han vil over i seng og sove. Og så bliver han lige slået fuldkommen. Det er jo selvfølgelig rigtig træls. Og vi kan egentlig bare sætte en damage trap. Okay, vi har slåenes 3. Nu må det godt lige gå væk. Vi har en slåenes trap der. Eller nej, det er en damage trap. Hvad er det her? Det var flame, ja. Okay. Og jeg tænker, vi kan næsten lige smadre den her flame her. Og de tænder damage her. Og så sætte flame traps. Og så damage trap herude. Så først, hvis han kommer ud for at tage en skade, og så går der ild i ham. Og hvis det er omvendt, så tager han ild i ham, og så tager han skade. Så det er... nu skal vi også lige være med at dø til vores egen prank. Så tænker han griner nok. Men jeg ved, Judix han er jo inde. Kan vi ikke lige prøve at flyve over til ham? Bare lige for sjov skyld. Vi tager lige hurtigt vores slime på. Har vi vores sling? Ej, har jeg glemt min sling? Det er lidt pinligt. Så Judix han skulle være herovre. Vi kan lige gå om til ham med den her lille flame trap her, og se om han kan finde på at gå ind i den. Sådan der, vi flyver lige herover. Ej, zombie, gå væk. Zombie, stop. Jeg gider ikke det der. Sådan der. Nå, han er lidt i gang i nogle rubber trees, er det ikke det? Jo, det er rubber trees, han har lidt forskellige ting her. Cool. Nå, Judix, hvor står du henne? Han står lige her. Sådan der, okay. Judix, ved du, kan vi skubbe lidt til dig? Vi skubber ham lige herover. Sådan der. Og whoopty. Så næste gang han logger ind, så burde der gå Ilium. Vi tager lige lidt af hans cobblestone her. Sådan der. Og vi logger ham lige lidt inden. Sådan der. Ha! Judix. Sådan der. Nej! Ej, det er jo ikke sjovt der. Prøv, han skal gå ind i den. Ja. Det er jo så... Ej, altså. Det er overhovedet ikke sejt, det der Judix. Jeg troede, du var AFK. Det var han jo også. Der stod jo... Prøv at se, han er ikke længere AFK nu. Nå, ja. Ved du, det er jo selvfølgelig ikke så sejt. Ved du, jeg tror bare, vi skutter. Nej! Det var ikke meningen. Nu hopper jeg selv ned i den. Okay, det er pinligt. Ved du, vi fjerner lige hurtigt alt det her. Undskyld, Judix. Det var overhovedet ikke sejt. Vi tager lige et stykke jord. XD. Nå, vi sætter det der igen. Og så futter vi hjem til vores selv her. Ved du, det... Ej, nu kommer jeg til at sige, når jeg skal stå med. Ja, det går sgu nok. Nå, ja, det gik jo... Det gik egentlig okay godt, for vi fik jo pranket kom keen, men ej, nu glemte vi at sætte skilt, ved du. I kan bare fortælle ham, at de der traps der, de er for mig, hvis nogen spørger. Nå, det er selvfølgelig en lille smule pinligt, at Jukex han lige kom ind i søvn. Jeg troede vi kunne lave et lille hurtigt prank på ham, vi lige sætte en flame trap, og så kunne være, han kom tilbage, og så kunne vi se ham gå ind i den. Men det endte med at være selv igen. Det er en lille smule træls. Men jeg kan se, jeg har lavet nogle ting, vi skal prøve at crafte i den her video her. Jeg kunne godt tænke mig at lave en sleeping bag, en backpack. Og en mining turtle. Mining turtle, det vender vi nok til en anden video, eller det gør nok off-cam, for det er lidt mere kompliceret. Men en sleeping bag, det er det samme som en sovepose her. Så vi lige søger sleeping bag. Der er en her. Og der skal man bruge, lad os se, og man kan få en med jetpack. Okay. Men kan man så flyve, mens man sover? Nå. Vi skal have fire carpet og fire uld. Okay, hvor meget uld har vi? Kan vi ikke lige skrive wool? Sådan der. Og så kigger vi kisterne, og der skulle være noget uld i nogle. Har vi ikke det? Prøv lige at vende her backpack, eller stavere. Nej, det er ikke backpack, sleeping bag. Okay. Nå, det er fordi, jeg stadig det uld. Jeg stadig det forkert, wow. Okay, uld. Sådan der, jeg tilføjede lige et H til det. Det skal I gøre derude, folkens, hvis I leder efter uld. Sådan der var 6 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så åbner vi den her, sådan der. Hvor mange carpets får vi ud af det? Vi får 3, og vi skal lige bruge 4. Ej, så skal vi bruge, så skal vi lige bruge 2 uld. Jeg skal se her, hvad hedder den? Den var sleeping. Sleeping backpack. Der, ej, jo, sleeping bag. Jeg skal se, vi skal bruge, det skal nok også være blood carpet. Okay, vent, kan vi nu farve dem herinde? Lad os se her. Lad os lige prøve. Kan jeg farve de her? Det håber jeg lidt, de kan.
Kan det? Det tror jeg ikke engang. Nå for søren. Okay, så vi skal simpelthen lige skaffe noget uld. Men hvad så med den her backpack? Hvis vi ser backpack. Der kan man lave nogle forskellige backpacks her. Der er nogle forskellige nogen, men jeg tror det var sådan en her. Yes, der skal man bruge 4 uld også. Okay, vi skal nok lige hente noget uld. Men hvad farve uld? Det kan være alle farve. 4 uld. Så skal vi have en kiste. Og lad os se her, hvad har vi? Vi skulle have 4 læder også. Det har vi der. 4 læder. Okay, så laver vi en backpack til at starte med. Sådan der, 4 af dem. Så kan det være, at vi der dropper vi nok bare den med soveposen. Så sejt var den heller ikke. Eller lidt. Det var faktisk lidt sej. Okay, det er en tier 1. Okay, vi kan lave den til tier 2. Så jern og en normal kiste, eller hvad? En jern og normal kiste. Okay. Lad os se her. Og jeg skal se, den her backpack, det er sådan en, man kan gå rundt med, så man bare putte ting ned i den. Den er ikke så stor lige nu. Lad os se, hvad har vi af jern? Den her. Jeg skal altså på et tidspunkt lige få det lidt op i vores kisterum her. 8, det burde være nok. Så skal vi have en normal kiste også. Vi laver bare en ny. Sådan der. Okay, lad os lige prøve. Så vi laver en kiste. Og sådan der. Så skal vi have også backpack. Og så var det jern hele vejen rundt om. Sådan der. Nice. Okay, jeg tror vi... Ja, det er fint med en jernbackpack her. Så den her backpack her, der kan vi putte lidt ting op i. Så hvis vi tager på eventyr, skal ud og prank nogen eller et eller andet, så kan vi simpelthen gemme tingene op i den her backpack her. Og man kan opgradere den til en guld og til en diamant. Og kan man gøre den videre? Nej, diamant det er det højeste, men så har man seriøst også en kæmpe backpack. Indtil videre, så tror jeg det er rimelig godt at bare have en iron backpack. Det tænker jeg er en rimelig fed accessory her. Og så må jeg lige offcam gå ud og finde nogle får, for det gider ikke til at bruge tid på nu her i videoen her. Den her video den er også ved at blive okay lang. Så husk folkens, hvis I kunne tænke jer at se nogle flere videoer herinde fra Pranker Circle, så lige ned og smid et like. Det kunne i hvert fald være mega fedt. Og ellers tryk subscribe, hvis I er nye til kanalen. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses i næste video. Ha' det godt folkens. Hej hej. We'll be right back.